Bremer ind i banen. Ulla Jørgensen har plads til at vende. Der bliver det meget kompakt. Så skal de måske kigge ud til højre, hvor Lars Jakobsen med Gislason prøver fra distancen. Hold da op med en kasse af Røn Gislason! Det her, det er måske en god vinkel, hvor man kan se boldens bane. Han rækker lidt måske. Måske skulle han tage efter den. Det kan måske være en fejlplacering i den her skænder, men er der ingen tvivl om, at den i hvert fald til sidst rækker sig, han ikke kan gøre noget. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.